hedder Michael, og jeg underviser på kurset PowerPoint, den visuelle og effektive præsentation. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle dig lidt omkring, hvad kurset går ud på, og hvad vi kommer igennem i løbet af den dag, som kurset det varer. Kurset det er til alle, der gerne vil blive bedre i PowerPoint, og samtidig også lave nogle mere effektive præsentationer. De fleste af dem, der kommer på kurset, de har allerede arbejdet med PowerPoint en årrække, og har opnået en eller anden erfaring med programmet. Jeg oplever ofte, når man har tilegnet sig nogle færdigheder på egen hånd, når man er sådan selvlært eller autodidakt, så har man nogle gange fået nogle unoder og nogle uhensigtsmæssige måder at løse opgaverne på. Det vil sige, når man skal lave en præsentation, man skal nok komme i mål, man skal nok komme frem til den endelige præsentation, men mange gange er det ved at tage en omvej og bruge alt for meget tid på at lave noget, man kunne have gjort på meget kortere tid. Ikke? Det vil sige, man går faktisk over åen efter vand. Og det er det, jeg gerne vil lære dig på kurset, hvordan du bruger PowerPoint på den rigtige måde, på en effektiv måde, og også hvordan du kan lave en præsentation, der virker. Hvordan er det, du formidler et budskab på en effektiv måde ved hjælp af PowerPoint? Jeg har undervist i 20 år i PowerPoint, og tager ofte ud hos virksomheder og underviser medarbejderne i, hvordan man skal bruge PowerPoint på en smart måde, på en effektiv måde. Og det vil sige, så har jeg altså også set ret mange præsentationer gennem tiden. Og jeg må indrømme, der er langt imellem de rigtig gode præsentationer. Jeg ser desværre ret mange mindre gode præsentationer i min dagligdag som underviser. Og det er det, jeg gerne vil lære dig, hvordan man laver en god præsentation, der virker. Altså det vil sige, hvordan kommer du effektivt igennem med dit budskab ved hjælp af PowerPoint. Helt overordnet så består kurset af to hovedkapitler. Det første kapitel, det er den visuelle formidling, den visuelle kommunikation, alle de visuelle værktøjer, der ligger i PowerPoint. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at visuel formidling er en ret vigtig ting af en præsentation. På kurset vil du selvfølgelig også få en forståelse for, hvorfor er den visuelle kommunikation vigtig. Og når vi taler om visuel kommunikation, så skal vi selvfølgelig også kigge på værktøjer i PowerPoint, som figurer, billeder, smart art, diagrammer, ikoner, alle de visuelle værktøjer, der ligger i PowerPoint, som er gode at kunne. En ting, det er jo at tegne en figur, tegne en firkant eller en cirkel. Noget andet er også lige, hvordan man får justeret det på en hensigtsmæssig måde. Jeg ser ret tit, at man bruger rigtig meget tid på at få figurerne til at ligge på linje med hinanden, og lige meget luft imellem og midt på diaset. Det er sådan noget, man godt kan bruge lang tid på. Og der vil jeg selvfølgelig også give dig nogle tips og tricks på, hvordan man på meget, meget kort tid kan få det til at stå snorlige på sit dias. Og vi skal selvfølgelig også have en forståelse for, hvorfor skal vi bruge billeder. Vi skal ikke bare bruge et billede for billedets skyld, vi skal bruge de rigtige billeder. Og der vil jeg komme med en forklaring på, hvilke billeder er gode at bruge, og hvilke billeder er knap så gode at bruge. Og ikke mindst, hvor kan vi finde de professionelle billeder helt kvitterfrit. Den anden del af kurset, det er noget omkring diashow. Hvordan man afvikler en præsentation. Det vil sige, hvad er det for nogle redskaber, der er gode at kunne, når du skal ud selv og stå og præsentere. Det vil sige, hvad er det for nogle tips og tricks, man kan benytte sig af for at gøre præsentationen lidt mere levende. Det kan også godt være, at du har brug for at køre præsentationen på det, der hedder to skærme. Det vil sige, publikum, de ser selvfølgelig din præsentation i fuld skærm. Og så på din skærm, der har du mulighed for at se det, man kalder talerens noter, så du ligesom mentalt kan forberede dig på, hvad du skal sige, og hvad det, der kommer som det næste dias. Vi skal også kigge på det, der hedder brugerdefineret diashow. Det vil sige, at du kan faktisk lave flere forskellige versioner ud af din præsentation, ud af den samme præsentation. Der kan du have flere forskellige variationer liggende klargjort. Vi skal også kigge på animationer. Animationer er det, der gør, at din præsentation bliver lidt mere levende. At du kan få tingene til at komme ind i en given rækkefølge, en mere hensigtsmæssig rækkefølge, så du ligesom tager én ting ad gangen. Vi skal også kigge på handlinger. Handlinger det er sådan en slags interaktive links, som man kan have i sin præsentation, så man kan klikke og navigere rundt både inde i præsentationen, men også uden for præsentationen. Det kunne fx være, at du gerne vil præsentere noget på en hjemmeside, eller et Excel-regneark, eller en PDF, eller en video, eller noget andet. Jeg hører ret tit nogen, der spørger, hvordan kan vi komme det ind i PowerPoint? Og normalt, langt de fleste gange, så anbefaler, det skal man ikke komme ind i PowerPoint. Der skal man bruge handlinger, så man har tingene liggende uden for PowerPoint, og så kan man under præsentationen springe på en
dynamisk måde ud til de her forskellige steder. Det var lidt omkring, hvad kurset PowerPoint, den visuelle og effektive præsentation, går ud på. Hvis du har spørgsmål, er du velkommen til at ringe eller skrive til mig. Og hvis du og din kollega har brug for et PowerPoint-kurs, har brug for at styrke jeres kompetencer og brug for at lave nogle bedre præsentationer, så er jeg altid klar til at vise dig alle de smarte tips og tricks og finesser. Vi ses!